Hej så folk, velkommen til. Jeg skal lige rette en webcam 2 sekunder. Jeg er Madde.dk, og velkommen til den her lille vlog. Insider ting i mit liv, for ligesom at vise, hvad der sker, siden jeg ikke laver videoer mere. Ja. Det er blevet forresten en uredigeret video, fordi at jeg har ikke noget redigeringsprogram. På nuværende tidspunkt. Okay, så til dem der ikke ved det. Min gamercomputer er til reparation, og derfor kan jeg ikke lave videoer. Det er et stort problem. Fordi mine seere forventer, at jeg laver gamingvideoer, og jeg har ikke noget game på, hvilket vil sige, at den computer, der står på lige nu, er en Packard bærbar. Og den er kun til skolebrug, derfor kan den ikke trække nogen spil. Og det var nok også derfor, den var så billig, som den var. Så det, jeg sidder med herhjemme, det er en bærbar, som ikke kan game. Jeg kan optage vlogs, og det er på sådan en meget bizarre måde. Hvor jeg bruger mit optageprogram fra min, altså mit gaming optageprogram, og så det er den eneste måde jeg kan få min studio mikrofon til at virke på, fordi at det er nok det eneste højdepunkt jeg har, og så mit gaming udstyr, som jeg by the way lige har fået et nyt headset, min Razer Kraken, og ikke pro version, men den uden mikrofon og 2:2 surround, eller ikke surround sound, bare 2:2 driver, så det vil sige der sidder en driver herover, her driver herover. Så det er sådan set det, og derfor har jeg ikke lavet nogen video på det sidste. Jeg er lige trådt ind i ferien. Det er vinterferie nu, for os. Nogle af dem er overstået. Men jeg håber, at jeg får min PC tilbage her i ferien, og hvis jeg ikke gør, så lover jeg, at lige så snart, at den kommer tilbage, så det første, jeg gør, det er at lave en helvedes masse videoer til bare at lægge op på YouTube. Okay, så jeg har aldrig rigtig været en stor fan af specials. Jeg har lavet en special, og det var 150 subs, mener det var. Og det er ved at være et godt stykke tid siden, men på den tid har vi simpelthen nået helt op på næsten 500. Vi er på 493 lige nu. Det er sikkert højere, det er sikkert mindre, når at den her video kommer ud. Men ja, den er i hvert fald på omkring de 495 lige nu. Lige så snart vi når 500, og jeg får min PC tilbage, så laver jeg en 24 timers livestream. Og det kommer til at foregå en weekend, og hvis ikke, så kommer det til at foregå her i ferien. Og jeg håber, den kommer tilbage her i den her uge. Nu er det så søndag i morgen. Det er lørdag aften kl. 8 lige nu. Og jeg betyder mig for at lave den her vlog, fordi jeg har prøvet i flere forsøg sådan at lave den her vlog, men det var sådan lidt, det var, den var, der var lidt bizarre på mange områder. Men nu kommer vloggen til jer, og sidste vlog lød lidt negativ, fordi jeg ikke havde noget sådan, jeg havde ikke lige fået tid til at bearbejde faktum, at jeg ikke har nogen PC. Men jeg er så lidt med at vende mig til tanken. Jeg går stadigvæk lidt bitter over ikke at have noget game på, men jeg går sådan så småt og vender mig til tanken om ikke at have nogen PC. Jeg ved ikke hvorfor jeg gør det her hele tiden, men det gør jeg. Jeg gør det. Og jeg sidder med en pære, der løser mig lige smasken, fordi at det webcam der sidder i min bærbar, det sidder lidt her. Det kan ikke rigtig sådan opfange mit ansigt. Det lys der kommer op fra min lampe, det går mig mit ansigt mørkere. Og så har jeg lige fået min læselampe til at virke, som plejer at stå ved min seng. Og så får jeg den til at lyse mig lige i masken, så jeg kan ikke rigtig, jeg kan ikke se så meget. Men den er også begyndt at fremhæve min green screen lidt, så jeg håber, at den vil kunne hjælpe min green screen, når at jeg får min PC tilbage til livestream. Fordi hvis den kan gøre det, så bliver det jo bare monster fedt. Men det var vist det for den her blog, så tusind tak for det, så med, håber jeg nytten. Og jeg håber, at der kommer nogle flere videoer med et eller andet random. Det kan være, at jeg laver en eller anden video her i ferien. Eller en eller anden vlog, som måske kunne være interessant for jer at se. Hvis I har nogle forslag, kan I så hoppe ind på min Facebook-side, lægger link i beskrivelsen, og så skrive et eller andet til mig, en kommentar, et opslag, et eller andet. Og der kan I også følge mig ind, og jeg tror, vi er på 79 likes lige nu, men det kan også være en fed milepæl at nå de 100 likes. Så thumbs up for det. Og så håber jeg, I vil gå ind og like den side, og så ses vi bare, når jeg engang får min PC tilbage. Så indtil næste gang, så ses vi folkens. Hej hej.